Der er mange ting i virkeligheden, som vokser lineært. Og det er jo alle de situationer, hvor et eller andet beløb, eller en højde, eller en vægt, eller noget, vokser, når en anden variabel vokser med et fast tal, for eksempel en. Tidligere havde man telefonabonnementer, hvor man betalte en fast afgift per måned, og derefter en samtaleafgift per minut, man talte. Hvis det var sådan, man betalte en fast afgift på 200 kroner, og derefter en pris per minut på 1,30 kr. Så kunne man lave en model, hvor x var antal minutter, man taler per måned. Og f af x, det var så det beløb, man skulle betale. Det kan vi kalde månedsbeløbet. Så er det jo sådan, at det månedsbeløb her, så længe priserne er konstante, det afhænger kun af, hvor mange minutter vi snakker. Og regneforskriften bliver f af x er lige med 1,30 kr. Gange antal minutter, som jeg bare kaldt x, plus den der faste afgift på 200 kroner. Hvis jeg for eksempel snakker 100 minutter, så sætter jeg 100 ind på x's plads. 100 gange 1,3, det er 130. Og 130 plus 200, det er 330. Det skriver man op sådan her. F af 100. Fordi nu er det ikke bare x, nu har jeg sat x til et bestemt tal, nemlig 100. Det er lige med 1,30 kr. Gange 100 plus 200. Og det var altså 330. Det her er matematik, så vi blander ikke enheder i her. Men da det er en model for en virkelig situation, så må vi konkludere. Taler vi 100 minutter, er månedsbeløbet 330 kr. Ifølge modellen. Et andet eksempel er, hvis man har en mandsperson. Lad os sige, at han har noget skæg, som er 15 mm langt. Lad os sige, at skægget vokser 0,8 millimeter per dag. Det tror jeg ikke er helt skævt. Så kan vi lave en funktion, hvor vi starter med, at manden havde 15 mm lang skæg, og så kan vi regne ud fra den dag og frem. Så x, det tæller altså det antal dage, hvor, nu skriver jeg det ikke ned, men hvor starten er, altså den her situation, hvor han allerede har lidt skæg. Og f af x, det er længden af skægget. Skæglængden. Den funktion, der modellerer skæglængden, som funktion af antal dage, der er gået, siden vi startede her, den vil altså være f af x er lige med 0,8x plus 15. Vi må hellere tilføje skæglængden i millimeter. Igen kan vi lige bruge modellen til at udregne en skæglængde. Lad os sige, der er gået 10 dage. Så sætter vi 10 ind på x's plads og beregner f af 10. Vi sætter 10 ind på x's plads der. 0,8 gange 10 plus 15. 0,8 gange 10, det er 8. Og 8 plus 15, det er 23. Og igen må vi konkludere, der er ikke plads til at skrive, men vi vil jo bare konkludere, at efter 10 dage er skæggets længde 23 mm ifølge modellen.